Lad os ikke håbe, det sker. Og nu skal vi altså til kvalmekarusellen. Det er bedst ud af 3, og kun én fra hvert land går videre til finalen, Wipeout-zonen. Først så får deltagerne en ordentlig svingtur. Så er det op på snortoppen og igennem døren, og i første runde ud på de røde piller, for så i mål uden at blive væltet i vandet af bomben. Og skal vi så se at komme i gang. Så ruller første tur, og det er altså ikke her, man skal have spist gule ærter, lige inden de kommer op igen. Nej, altså vores pretty boy Chano, han har det allerede dårligt. Jeg ved ikke, om det er kvalmekarusellen, eller det faktum, at han faktisk ikke har fået styr på hans hår, der gør, at han får det dårligt. Det sidste, tror jeg. Men hvad sker der nu? Der går helt svampe i den. Og det er jo det, ligesom en flok babyer, der lige har lært at gå, iført en alt for stor blæ, mens de jager en kat. De er jo helt væk, mand. Selv Jason Watt vil sige, nu går jeg lige ordentligt. Så begynder de første at komme forbi snortoppen. Skipper Silas er første mand igennem de røde piller, og første mand i vandet igen. Ej, og derovre er vores norske mandekvinde Linda i vandet. Der sker noget. Wally med girafbenene klarer sig over pillerne som den første. Imens så røg Silas altså i igen. Hvad bliver der vores pomadekriger, Cremeløven? Der kommer han, men det bliver altså ikke til noget den her gang, desværre. Lidt ligesom hans modelkarriere, kunne jeg forestille mig. Eller de. Småkage, der fik hun lige i fjeset. Nu skal der altså snart ske noget. Og der kommer han ind. Chano, ja. Han når i mål som den første. Og det betyder, at der er pres for Silas. Han skal vinde de næste 2 runder for at gå videre til Wipeout-zonen og kampen om de 50.000 dejlige danske kroner. Om det bliver badebilletten eller sømanden, der går videre, det finder vi ud af lige om lidt. Sådan. Hvad så? Var det sejrsbrølet, vi hørte der, Chano? Jamen, jeg har slet ikke nogen stemme tilbage. Det er helt sindssygt, mand. Jeg er så overvældet, og jeg har det sindssygt skidt, og lidt så skal jeg ud og køre igen. Så. Hvad så, Silas? Er du helt nede med det danske flag, eller hvad? Nej, altså pipen er ikke slukket endnu. Der er en omgang til, og jeg ved, at jeg får et forspring i starten. Fordi at Chano, han er ikke så søstærk som mig. Så hvis jeg bare fokuserer igennem hullerne, så klarer jeg den. Læg lige mærke til ordvalget, fokusere igennem hullerne. Det er ikke et dumt ordvalg. Nej, ja, det er altså godt sagt. Nu løber det altså på den anden side af banen, og det er nye forhindringer, men det er stadig en lille god start med kvalmekarusellen. Really? Chano kigger op på himlen. Det ser ikke ud som om, at han er særlig søstærk. Og vi ved jo, at Chano er ikke rigtig glad for den. Nu går det den anden vej. Chano er officielt færdig allerede nu. Men han skal jo bare vinde den her runde, så er han altså videre til Wipeout-zonen. Ja, vi får se. Karusellen stopper, og folk vælter ud. Næsten alle. Wally er hurtigt igennem døren. Silas han jogger afsted, men hvad sker der der? Vores italienske smørbrødsang, han bliver stående. Han har ikke bare lange ben, men er også smidig, vores rasta-svensker. Og Silas, han kommer lige bagefter, og han kommer igennem. Altså, jeg havde troet, der skulle et kejsersnit til der. Ja, det kommer nok lidt bag på moren, hvis man kommer ud den vej, når man har fået skåret hele naven op. Igen er der altså gået lidt badebold i den, men det vi skal holde øje med, det er, hvem der kommer først i mål. Er det kaptajn Silas eller Marciano? Wally er første mand i mål. Hvad sker der der? Er Marciano blevet herret dårligt? Det skal jeg lige love for. Nu er det charme, selvtillid og bræk i håret. Lille pus. Den norske svend svømmer hen imod ham. Lækkert. Kom så, Silas! Så er han i mål. Så er vi 2 mand i mål. Silas og den sorte hængst. Tillykke. Og Chano tumler stadig lidt med noget Roskilde-syge. Der giver Linda op og giver sejren til Svend, som så er i Wipeout-zonen sammen med Wally. Men vi mangler altså sidste dansker. Vi har altså en svensker og en nordmand klar, men da både Silas og Chano har vundet en runde hver, så skal vi altså ud i en afgørende runde. Ja, og spændende bliver det altså at se om vores lille smørkrosang, Marciano. Han er med at give af. Han ligner en færdig mand, synes jeg. Han ligner en teenager, der har prøvet at drikke Lambrusco for første gang. Det ser lidt hårdt ud. Men lad os komme i gang med 3. runde. Og vi ruller igen. Jeg tror ikke, nogen af dem foreløbig køber turpas til Tivoli. Jeg tror, de har fået rigeligt her. Se, hvor kaptajnen ligger for land. Der er i den olympiske pibe.
Men Tjerno kommer lige bagefter. Må man godt skubbe til hinanden der. Det bliver ikke nødvendigt. Nej, og er det fantastisk. Silas de Sela er videre. Og Marciano, han kæmper. Ej, hvor er det bittert. Desværre. Nej, se en skuffet mand. Så fik vi afsluttet de indledende runder og er nu klar til wipeout-zonen. Og i finalen, der skal vi blandt andet hilse på den, den norske fætterfisten, muskelbøssen Svend. Og for Sverige skal vi hilse på Vali, der altså har styltet sig igennem banen med sine lange stænger. Og for Dynamang, vores helt egen kaptajn Silas med de store overarm og ild i pipen. Bliv hængende og se, om det er vores danske held, der løber med de 50.000 kroner. Vi ses om lidt.